Vi er tilbage! Er vi det? Ja, det er vi i hvert fald. Vi er tilbage. Prøv lige at se her. Er det godt? Yep. Ja, vi er lige på besøg. Er en, der også skal prøves med. Han så vores første video. Og jeg tænkte, han må hellere lige løbe ned på, i stuen. Og prøves med, så det får han lov til. Nej, jeg tænkte sgu hellere med, at jeg må tage fri. Og så komme ned og sige følelser. Han løb på sit arbejde, før jeg var med på sit følelser. Men vi skal prøve med. Og Chris, du sejrer jeg telefonen. Du får de alle lov til at se en prøvesmagning fra Chris. Kød, spiser. Hej Chris. Det er simpelthen godt følelse med ketchup. Vi lavede nogen med ketchup, efter videoen gik af. Fordi Chris han insisterede. Det er for godt. Skal vi prøve at smage det uden ketchup først på? Du må også døbe det i ketchup. En skala fra 1 til 10, hvad synes du? 7. Ja. Prøv at døbe det i ketchup. Du kan bare lige sige 10, for du finder måske en, der er bedre måske. Åh, jeg har prøvet 10 før. Jeg har Nego's chokoladedrømmekage. Nej, det er jo ikke en pølsevogn for den. Det var blandt andet en 10 på skalaen. Nu prøver Chris at putte noget ketchup på. Døbe den i ketchup. Smager fucking godt. Er den godt? Ja, den smager pølsen. Ja, og du har ikke smagt sådan en søjepølse før? Nej, jeg har ikke smagt en tofu-pølse. Mm, og det smager godt. Men det smager pølse. Så er det gift ud i den der pølse. Og det er fedt, mand. Det smager det samme, som hvis du tog en brun pølse i, mand. Vi ser lige her. Det kommer til at blive lagt op på siden. Man kan et pølsehorn koster 15 kroner, men man kan få 10 pølsehorn for 100 kroner. Så gå ind på siden og kig, eller lav dem selv. Ses! Og Chris siger også lige. Ej, mand.